Løkken Gård. Jeg hedder Kim Thomsen og 56 år. Jeg har et lille lille firma, der hedder Motion Naturligvis. Det, der skal ske i dag, det er, at vi har jo de der fem hårer fra Løkken Gårde, og dem har jeg haft besøg af for cirka 14 dage siden. Og der kom jeg på den idé, at de skal da udfordres. Altså, hvis man kalder sig de hårde fra Løkken Gårde, så må de jo bevise det. Fordi mine piger, der er herude i skoven, de er også hårde, men de reklamerer ikke så meget med det. Men det vil de vise i dag. Så vi kører fra klokken 17, så kører vi 2 gange 15 minutter, hvor man skal lave nogle øvelser, som jeg har forudbestemt, med indlagt en lille løbeinterval på ganske kort 300 meter retur, og fortsætter. Så ser man i løbet af de 15 minutter, hvor mange gange man kommer de der 4 stationer igennem. Har vi en kort pause, og så gør vi det en gang til. Jeg var ikke chokeret der, at vi blev overhalet. Det var jeg godt klar over, da vi startede. Men jeg synes generelt egentlig, folk der roligt kører ud til gym og dyrker lidt motion, for det er faktisk pisse fedt herude. Vores skole kan også sagt. Ja. Jeg var opfordret vores skole til at gøre det. 214 point. De er hårde for at løbe en gårde. Hvem er vi? De er hårde for at løbe en gårde. Vi vil gerne sige tak, Kim, for den her udfordring. Og til Adama selvfølgelig også. Ja, Pika og Adama. Kim, vi tog mod din udfordring. Så nu skal vi igen tilbage til dig. Vi håber, du kommer med et hold den 24. maj. Gør I det? Amen. Amen. Det er rigtigt, mand. Alt så vil vi gerne sige tak for i dag. Det her, det var sgu hyggeligt at være sammen med jer. Ja. Det var det virkelig. Det var sjovt at prøve. Jo, tak.